Okay, hvad for en spiller vi på? Det ved jeg ikke. Men senere i aften i Rockland, Ja. skal vi så filme LOL? Det ved jeg ikke. Hov. Ah, Eller ja, jeg tror lige, jeg skal... Aner ikke, hvad jeg... Okay. skal vi filme Minecraft? Hvad for en? Den der M2R? Nej, den kan vi ikke komme ind i. Kan du finde en server? Skal det være en, vi spiller survival på? Kan vi ikke godt lige ud og tage en mod hinanden i LOL? Nej. Jo, den var jo ikke så længe. Jeg finder altså lige en faction server. Så længe jeg har fået den, og hvis vi nu kan finde en, ikke? Ja. Så er det os 2 mod 2 bots. Ja, okay. Hvor skal vi gøre det? Og her var der en. Der var en her. Hov, jeg sætter også lige... Kan man sætte plugins på? Jo. Hvis man kunne sætte plugins på, så skulle vi have Kit Tools plugin på. Okay, jeg har fundet en HG Faction. Survival HG Faction PvP. Ja, lige. Jeg prøver... Jeg joiner lige. Skype. Control D. Det der IP'en. Ja, F. prøv at se. Plugins. Lol, der er ikke faction plugin på, tror jeg ikke. Det er lige meget. Nej, det skal vi bruge. Ja. Det er lige nu, jeg prøver nu. Nej, der er ikke faction plugin på. Vi skal så bruge en faction plugin på. Nej, det er der ikke. Nå. Vi skal først ind portalen til faction. Er der en portal til faction? Ja. Ej, mener du det? Ja. Så joiner jeg lige hurtigt igen. Må jeg godt faction? Ja, men den er ikke åben lige nu, så vi kan spille på survival, skal vi det? Nej, jeg finder en anden en. Nej, kan du lige komme ind på server, hvis du spiller på survival? Vil du godt det? Nej, jeg finder lige en god faction server. Okay, men det skal altså være ikke, man laver det. Lækket heller. Jeg sidder og bladrer, så jeg finder en god en. Jeg prøver den her. Jeg kan godt finde ud af det nu. Jo, jeg prøver lige her. Jeg sender lige den der til Kasper, den der miljøvenlige på kontrollen. Okay. Lol. Okay, send den til mig. Nej, den der, den kan man ikke bevæge sig, når man spawner. Den skal vi ikke have. Ctrl C. Jeg håber, man kan bevæge sig på den her. Ja, her kan man bevæge sig. Okay, så send den til mig. Og man kan lave factions. Send den til mig. Og man kan sende den. Og det er tallene. 3, 8. Skal vi gå i gang med at filme? Ja. Okay. Nej, vi skal først lige finde et sted. Ej, vi finder noget. Jeg spawner. Jeg laver en. Nej, jeg laver en. Jeg har fået nyt skin. Jeg laver en. Nej. Jeg skal nok give dig faction. Nej, jeg har FNB Niklas. Sådan. Skriv F join. Faction hedder YouTube. Jeg sætter os en faction. Faction. Hvordan? Okay. Okay, vi begynder nu. 1, 2, 3.